fik bøde for alt, hvad jeg gjorde, fordi jeg var til stress. Shit. Chat, den her, den kan I vinde. Tak godt. Dags, hvad så boys? Velkommen til. Godt spillet. Hej, godt spillet. Okay, klasse. Jamen velkommen til. Vil det godt være en watch-along, ja? Ja, Okay. det har jeg set for. Okay, fedt. Ja. Jamen det er det, vi kører her, og så er chatten her. Det er her, man kan læse den. Så chat, hvis I har nogle spørgsmål til drengene her, så giv den gas, hvis I har nogle spørgsmål. Var det varmt derinde? Helt vanvittigt varmt. Ja. Altså helt fuldstændig. sindssygt. Ens mund bliver helt tør og sådan noget. Så Ej. Og så lige den der løbetur der til sidst. det skal blive top dag. Ja, sygt. Nå, drengene spørger, hvem holder I til VM? Hvem følger I til VM? Jeg håber på Portugal. Jeg har faktisk set mest. På grund af Ronaldo. Jeg kommer med Ronaldo. syn. Jeg har set mest Marokko. Marokko, det er også fedt. Jeg synes, de har ham der angriberen, jeg kan huske, hvad han hedder. Men jeg tror, han spiller i PSV eller Feyenoord, Saibari. Ja, Ja. Han er vanvittig. Ja. Ja. Sindssygt. Ja, han er også en fed spiller. Ja. De spiller også meget underholdende fodbold. Ja, Marokko. bestemt. Helt sikkert. Vi snakkede om tidligere, der sagde, vi har lavet sådan en lille bet, fordi vi spurgte om, hvem der havde den værste musiksmag inde i omklædningsrummet. Så mig og sådan der Kristoffer, vi har sådan sagt, vi har lagt et bet på en af spillerne. Er der en, der har sådan værre smag end de andre? Jeg Tror du, det er en præference? jeg det vil nok det. sige, at der er mange, der er dårlige. Er det det? Kan I nævne nogle af dem? Ifølge mig. Ja, du hører Alle selvfølgelig. de gamle, de sætter til. Jeg synes, ja, det er faktisk rigtigt nok. Men der er ikke sådan en, der bare stikker ud. Det kommer an på, altså for eksempel sådan som Wallis, men Wallis spiller bare meget sådan, der er meget house og sådan noget. House? Og men det er ikke sådan noget, det er meget sådan noget lounge. Lounge Altså virkelig sådan noget, du hører i en lobby. Altså What? på et hotel og sådan noget. Der finder han sange og sådan noget. Men jeg synes ikke, han er dårlig, men jeg tror, nogle af de unge ville synes det. Ja, okay. Jeg synes, det er dårligt. Ja, præcis. Ja, okay, fair. Nå, så er det... Men hvad var jeres gæt? Ja, jeg gættede på Vas. Og jeg ser slish. Hvad? Jamen det er godt nok... Jamen, han sætter ikke så meget Jeg har ikke musik hørt på, dem føler jeg. faktisk sætte noget på. Hvis Vest han sætter noget på, så er det sådan noget ude af kontrol eller sådan Nej! noget. Jeg sagde Ja. sådan noget What? country noget eller Nej, noget. nej, han er Vestegn jo. Han gjorde det en Ja, gang. det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Da vi spillede i Viborg. tror jeg. Hvad var jeres reaktion på det så? Det var sjovt. Okay, fair nok. Nå, hvem er så jeres goat? Messi eller Ronaldo? Jeg kan næsten gætte på, at du siger Ronaldo. Ronaldo. Messi. Messi, Messi enig, by far. enig. Jeg gider ikke engang høre på alle de der Jamen, hvad har han lavet? 6 mål? argumenter og sådan noget. 3 kampe? Han er hjernedød. Altså, han er geden. Jeg er med på Ronaldo der. Det vil jeg sige. Det er Seriøst? godt at høre. Ja. Jeg er også med Messi. Jeg er også med Det kan vi Messi. ikke sige. Alle jo. dage. Han Han kan har noget, jo alt, jo. han kan, altså der er ikke nogen, der kan noget i nærheden af, hvad det han kan. Okay. Nå, hvad er så jeres sådan, fodboldidol? En eller anden, I ser op til, spillemæssigt måske? Tager jeres spil fra. Synes jeg havde det faktisk, da jeg var yngre. Ikke så meget mere. Hvis jeg da jeg var yngre, altså, men det er også, de spiller en anden position. Jeg spiller kant. Der var jeg vild med Iniesta. Vi minder overhovedet ikke om hinanden på nogen måde. Men det var for VM i 10 der kan jeg huske ham. Sindssygt. Okay, sygt. Hvad med dig, Ambe? Jeg vil nok bare sige Ronaldo. Jo. Ronaldo. Ronaldo. Ja, jeg ved godt, det er basic svar og sådan noget, men Han kan. det var bare ham, som jeg har set op til. Han er ham. Han er ham. Ja, han er ham. Det er han. Og bedre end Messi, ikke? Nej. Ja. Neymar eller Ronaldinho, der er sådan en, der spørger om. Det er også en meget fed samtale. Neymar eller Ronaldinho? Jeg nåede aldrig sådan rigtig at se Ronaldinho sådan spille live. Det er rigtigt. Det gjorde jeg jo faktisk. Ja. Ronaldinho. Men altså Neymar er vanvittigt også, men Ronaldinho dengang, altså, men nu er jeg også, ikke fordi jeg sidder og siger, at jeg kan huske ham fuldstændig, men jeg var jo stadigvæk, jeg tror jeg var 5-6 år, da han virkelig shinede. Ja. Altså, der var han uhyggelig. Ja. Altså til at fart, driblinger, alt. Alle de der ting. Ja, det... Jeg troede bare, I skulle lave sådan noget, hvor I bare gik rundt med kamera. Jeg skulle ikke regne med et kæmpe setup. Nej, det er- vi har taget helt tæt op ud. Fordi det er sgu watch da meget alongs, fedt. ikke? Ja, det er ret Det er meget sindssygt. cool. Det er meget cool. Ja, det er sygt, vi har fået den Ja, mulighed. det er pissefedt, at Brøndby giver os lov til det der. I burde gøre det også til hjemme, altså til vores kampe inde på stadion. Ja, Hvis I det gad måtte. vi rigtig Du må godt. godt men sige det ærligt, videre. det Du er må godt rigtig sige det fedt. videre. Nej, det men gad vi ærligt, rigtig det kunne sgu da være meget sjovt, fordi nu er Twitch jo også blevet så stor, kan man sige. Kæmpe. Så det, hvorfor skulle man ikke kunne gøre det? Ja, Jeg præcis. tænkte over, hvis der er en eller anden, der bare fyrer bolden væk. Vi har snakket om det lidt mange gange. Lige pludselig så kommer der bare en bold. Vi er lidt bange, men vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Altså, Nej. sådan, så vi håber bare på, at de rammer målet i stedet for. Ja. Men angående den med kamp, altså det vil være sygt fedt, men der er bare ting, der er svære at få lov til. Og sådan noget. Altså, det er sådan, det er svært at få tilladelse. Ja. Men i forhold til sådan, med al respekt for kommentatorer nogle gange, men altså, det er jo ikke fordi, de er de mest Nej, det er interessante det. at høre på. Det- Så det- det er det- sjovt det- nok at høre fra nogen, du ved, som ikke som sådan er uddannet i det. Altså, Ja. Præcis. Præcis. Ja. De kan også sådan lidt mere relatere til de yngre og sådan relatere til Jeg os. skulle sige, det er sikkert meget sådan, måske lidt sjovere for unge mennesker at se det her, for eksempel. Ja. Hvor der er alle mulige andre ting, man kan snakke om. Der har nogle Det er det. Der er mange af dem, der fælles ser med. interesser og sådan noget. Ja, Der er mange af dem, der sidder med, der også, du ved, det der med at relatere til sådan personen og sådan noget, ikke? Og samtidig også, det er lidt et fællesskab, for de kan jo få lov til at skrive sammen. ja, og der er folk, der har skrevet sådan, også på mine, at sådan, de er begyndt at blive fan af både Brøndby og nu holder jeg med Chelsea. Altså, de er begyndt at holde med dem, fordi de har set sådan videoerne og sådan noget, så det er jo Ja. kæmpe.
Det er kæmpe potentiale. Det Ja. er også fedt, I gider at være med. Ja, og støtte op sindssygt. om projektet også. Det er faktisk meget rart, med den der blæser her. Ja, det er virkelig. Det var der ikke derovre. Faktisk, det er rigtig sødt, det her. Jeg lige set lidt fodbold i baggrunden og sådan noget. Ja, det er pisse lækkert. Det er lækkert, men det er stadig varmt. Altså, Ja, det er sindssygt. det er sygt varmt. Men nåede I at se nogle af målene, eller havde I fuld fokus her? Altså, vi, Ja, sådan halv. Der var lige nogle gange, vi missede lidt. Jeg troede, der var straffe på hinanden. det første mål, tror jeg, der var straffet på. Ja. Men der, På det første mål? Jamen, det er fordi, jeg kiggede på chatten, og så kiggede jeg op, så ligger lå han han sammen med målmanden. Så troede jeg, Ah, ja, okay. Ja, men det er lidt svært at kigge derned, men nu her i anden halvleg, så kan det være, at vi kan komme lidt. Der er nogen, der stiller en masse spørgsmål. Hvem er sådan... hvem er den sjoveste på holdet? Det er. Det er Ej, helt seriøst, hvem er den sjoveste på holdet? Hvem får altid folk til at smile? Jamen, det er jo, du er en humørspreder, det er du. Men om den sjoveste, det ved jeg ikke. Altså, det er du kan godt få den. Ej, vi giver den til ham. Vi Okay, giver den til ham. Jeg kan ikke komme under andre. Fair nok. Jeg skal også gøre ham lidt glad, ikke? Ja, jo, præcis. Hvem har så den bedste stil, synes I, af spillerne? Jeg sidder og venter på den, jeg sidder og venter på den. Ej, helt sygt, jeg vil faktisk sige, der er utrolig høj kvalitet Ja, på holdet. ja, ja. Altså, Okay. det synes jeg virkelig. Jeg synes, der er mange, men det er igen det der med, det er sådan lidt, det er, hvad man er til, du ved. At man er til den der lidt mere sådan klassisk fodboldspillerstil og sådan noget der, og så er der nogen, der kører sådan totalt, hvor du tænker, okay, han ligner ikke en fodboldspiller, forstår jeg, hvad jeg mener? Ja. Altså, så jeg ved sgu ikke, om der er, altså, Wallis er jo Det er så god stil. et lille modeikon, de mester Ja, det er Euroman, han. ikke? Det er jo sådan noget, tror jeg ikke vil gå med. Og det er sådan noget, jeg går med, for eksempel. Frøkjær synes jeg også faktisk. Og igen, og så er der på den der klassiske fodboldstil, der er Sean jo meget den der type, ikke? Altså, der er den klassiske der også, så ja. Jeg vil faktisk sige, at Bingis har fået virkelig københavnersstil. Ja, Det er helt Ja, hjernedødt. Har det smittet af på ham? Ja. helt vildt. Han kommer ikke i den der klassiske engelske stil. Ej, det er det længere. fandme ikke. Det var godt. Det for ham, er at var på den. hawaiianer, så det er baggy jeans og sommerskjorten. Okay. Jeg er helt åben, og jeg har godt set nogle af de der billeder der. Præcis. Tan. Ja, Rigtig tan, ja, lidt rød også. Og... Præcis. Ja, det er fedt. Pressesituation. Det kan jo ske. Ja, sorry. Hvad skete der overhovedet? Jeg fik seriøst bare ramt den her med min skulder. Det er også imponerende, at I har styr på alt det her. Ja, det er... Han er... Jeg har det mand bag det hele. Jeg har det mand bag det hele. Skud Jonas. Ja, Jonas. Der var det Jonas. Der var Jonas. Der var Jonas. Åh, det er god bold. Åh, det er god bold. Kom nu! Sindssygt. Godt sparket ind. God bold, det der. Okay, lad os få... Hvem er den største spiller, I har spillet med? Med? Ja. Ja, jeg vil sige Mohamed Kudus. Ja. Sindssygt. Jeg vil jo nok sige Vash. Jeg har kun spillet med folk herfra. Jeg er sådan 100 Ja. de største steder. Danskere så i hvert fald også Vas, ja. Hvis det ikke skulle være dansker, så... Jeg vil sige, eller så... Ja, Godfrey. Jeg har også en Johan Giroud. Hvis I kan huske ham. Ved I, hvem det er? Var i Arsenal. Er det El for Bowman? Schweiz. Det er elborgerne fra min side. Jeg ved ikke, om det er. Du spiller med eller mod? Johan Giroud spillede med ham. Han var i Arsenal i lang tid. Centerback for Schweiz. Hvor han... Beast, men han spiller ikke mere. Han retired efter. Hvor spiller man? Spiller i Nordsjælland. Kan I ikke huske ham? Ved I det, chat? Er der nogen derude, der har Der har det? dobbelt Johan ball Giroud. Jeg tror, han spiller næsten 100 landskampe også for Schweiz. Nej. Kæmpe spiller i Arsenal, ja. Okay, Under vinger og bænd. Han spiller også der under bliver jeg bænd. exposed her, bro. What? Det, folk kender ham godt. Altså, jeg ved ikke, om det er. Nej. Folk kan også godt skrive ja. Altså, Ja. det er altid den Det her. er også rigtig nok. Hvis jeg har siddet den her, har jeg bare taget ja. Hvad er det bedste moment i jeres karriere? Superliga-debut, tror jeg. Superliga-debut. Det var også fint til at starte med, men jeg vil nok sige mit hat-trick, tror jeg. Synes du ikke, din debut er større end dit hattrick? Ærligt. Jeg føler bare, det er det, du har kæmpet i hele ungdommen på. Det er at få den debut. Men, Og det er ikke fordi, jeg siger, at så har man klaret det, men nej, det er sådan... men jeg må jo selvfølgelig være glad og stolt og så videre af debut og sådan noget, men vi tabte 4-2 til Randers. Ude. Og det var nå ja, selvfølgelig. Men det var sådan lidt presset stemning i omklædningsrummet efter, og jeg fik at vide, at jeg måtte vente med min debut til et par dage og sådan noget. Så der var ikke god stemning efter. Ja, okay. Hattrick er også kæmpe. Der var jeg. Hat-tricket også. Det var også en fed kamp. Ja. Jeg kan ikke fuldstændig mig. Ja, sindssygt. Det var en fed Jeg har kamp. også lidt klip. Var det på TikTok, eller hvad? Og Oj. absolut massakre. Gårdpej til Mogensen. Det gjorde han, ja. Det gjorde han. Ja. Hvordan er det med ham i klubben? Godt. Rigtig godt. Top fyr. Okay. Han er Han virkelig god mand. er fandme både som spiller selvfølgelig er han topklasse, men også som person og leder, synes jeg. Ja. Han kan virkelig godt lide. Det kunne jeg også godt før det. Men det er endnu federe nu at spille på hold med ham, ikke? Ja, fedt. Det er fedt at lære ham at sådan rigtig at kende, ikke? Ja. Lad mig også fordi, jeg synes altid, at han har været behageligt menneske.
også som modstander. Ja. Altså, så Det kan man også godt mærke, altså i omklædningsrummet og uden for det hele. Altså, Ja. han er en god mand. Okay, han fedt. var god i dag. ja, altså, siger du det så overraskende? Jeg glæder mig til. Han er jo røvgod, ja. Nej, men, Jamen, han er jo bare bumstærk, jo, og ja, så det er det. Altså, intelligent. Ja, er det en god addition til holdet? Ja. Er der meget, du kan lære af ham så? Ja, bestemt. Han har... Altså, han siger, noget, altså, siger ting til mig til hver træning, stort set, ikke? Okay. Med ting, som jeg kan gøre bedre og hjælpe mig og sådan noget, ikke? Han har jo bare mange små tricks, Ja, som jeg mangler i mit spil, som jeg kan bruge, ikke? okay. Så der er han også rigtig god til at hjælpe. Så det er super fedt i hvert fald. Hvad er jeres råd til unge, der gerne vil spille fodbold? Find et hold, hvor du har det sjovt, og du har et godt kammeratskab. Det Ja. tror jeg er vigtigst. Og så efterfølgende der kan du se, hvor langt det rækker. Altså, Så hyggeligt. fodbold handler sgu også om at have det sjovt. Det gør det også for os, uanset hvad. Og det var også sådan, det startede for os alle sammen. Jo. Det var ikke, at man tænkte, at man stod her. Nej. Det var det, man drømte om, men at man også kunne have det sjovt. Apropos at have det sjovt, har I sådan nogle bødekasser og sådan noget? For at komme for sent eller et eller andet? Ja. Det har vi. Er I dårlige til dem? Er der nogen af jer, der har fået mange af dem? Jeg er faktisk okay. Er du ikke også det? Jo, jeg fik mange i starten, men det var fordi, jeg fik bøde for alt, hvad jeg gjorde, fordi jeg var... Okay. Så bare sådan lige meget, hvad jeg gjorde, Det er så... sådan en velkomst. Ja. Okay. Sygt nok. Så er der en, der spørger, hvem tror I, der kommer til at overraske næste sæson? Junis har haft en god kamp i dag. Ja, Junis har en flot kamp. Ja, han var god. han skulle næsten have haft sin Han har lidt haft en mere. virkelig god halvsæson nede i Australien. Ja. Han har gjort det godt dernede. Hvem kommer til at overraske? Det er et godt på det. Der er mange, jeg tror, der er mange, der kommer til at overraske. Det håber jeg da. Ja. Jeg føler sgu også frygt her. Altså, fordi folk ved godt, hvad man er. Men Den der ene sæson, man lige skal bruge til at komme ind på holdet og sådan noget. Jeg føler, at det man ser til træning nogle gange, altså det er... det er et højt niveau. Ja. Okay. Hvordan er det at spille derby? Ja, det må være vildt. Ja, det må være i hjertet dit. Fuldstændig vanvittigt. stort. Ja. Man har nøjer på i hele ugen. Ja, det jeg kunne godt Altså, det har forestille du. mig det. Ja. Du har så meget første kriller. derby. Det var en lille party. Ja, det var der, hvor... Nej, det første var faktisk sjovt, men anden gang, det første gang, jeg startede inden, der fik jeg jo krampe efter 30 minutter nærmest. Det var bare rent næver. Bare spændt i kroppen hele dagen. Sygt. Fuldstændig. Okay, sygt. Ja. Hvordan som ung spiller sådan, at jeg ved ikke, om det er anderledes, som man er ung, end der man lever på. Jeg føler, altså mange, altså lige i starten, der føler jeg, at alle kampe sådan er store, men selvfølgelig er derby, det er lidt ekstra, ikke? Ja. Også som ung spiller i hvert fald, og man har haft så mange derbys gennem 14, 15 og så videre, ikke? Ja. Helt fra masterklasse af. Så. Ej. Så det er bare stort at have... Ja, okay. Langs jorden. Langs jorden. Så har jeg ikke haft nogen nakke efter. Lad os spørge, hvem vil være den bedste i reality-program? Nej, ikke mig. Det tror jeg vel, tror jeg. Tror du det? Ja. Okay. Men Jeg det, tror, det er bare Viggo. fordi, jeg... Når Os to eller holdet? Er holdet? Viggo. Det er også bare jer. Viggo. Viggo? Viggo vil klare sig godt. Ja, okay. Viggo vil klare sig godt. Jeg har faktisk et spørgsmål. Ja. Kartoffel. Hvor kommer det fra? Sådan, er der en historie bag det? Det er der sådan low-key, men ikke sådan særlig meget. Altså, jeg var 13 år, da jeg lavede navnet, ikke? Ja. Og det var sådan en joke i min klasse, at jeg godt kunne lide kartofler. Ja. Husk lige, jeg var 13 år, ikke? Altså, det er meget vigtigt. Og så skulle jeg bare have noget med det. Og så kender du Max af 3-3? Ja. Han sagde det der, ja, Chark. Nå. Så skulle jeg lige have et J. Ah, Og så var det blev kartoffel. Ja, Kartoffel. Så der er ikke rigtig nogen fed historie bag det, det er bare... Og så har jeg ikke nu er det så ikonisk, at man ikke kender det. Præcis. Ja, det Det kan er jeg også det er godt. meget, man husker det, fordi det er lidt mærkeligt. Jamen, jeg synes, det er fedt. Tak. Der er en, der spørger, om I har sådan et ritual, inden I går ind til kampene. Ja. Har I det? Nej. Nej, heller ikke. Ikke sådan, I spiser ikke et eller andet bestemt eller et eller andet? Jeg var på et tidspunkt, hvor det var sådan, hvis jeg spillede en god kamp, så sidder jeg og tænker på, hvad jeg Hvad har har du gjort noget spist? specielt i en kamp og sådan noget. Og Det kender jeg godt. så når jeg kommer frem til det hele, så har jeg bare glemt det, og så har jeg ikke rigtig noget. Og hvis jeg har prøvet at gøre det en gang til, så måske bare spillet dårligt, så det gider jeg ikke Det er alligevel. ligegyldigt. Okay. Ui, finger. Hold da op. Ui. Så, Der må den her. så bank den ind derfra. Hvad Er det en god bold? Ej, hvor er det vanvittigt. Ej, en bold. Caller den ind. Nej, hvad? Det var offside. Nej. Ui. Nej, hvor er det F i chatten. L i chatten. Jeg er lidt chatten. Nej, F i chatten. Nå, Ja, F. F. Ja, F i chatten. F, det er rigtigt. Nu siger du F og chatten og sådan noget. Er der nogen influencer, som vi ser meget? Influencer. Sådan content eller et eller andet. Det kan godt være, du i Og jeg har set, altså, hvad tænker du som for... Jeg vil sige Søndergaard. Jeg forser det også, men det er mere, hvis der er sådan noget, du ved... Hvad fanden ved jeg? Ja, det er også fordi, jeg kender nogle af de der drenge der. Jeg kender From og C og Okay. nogle af de gutter der. De laver også et eller andet lige nu.
eller 50.000 kroners... Ja, alt muligt sådan noget. Crew, de er vilde, de der drenge der. Ja, det er rigtigt, det spurgte de faktisk også, som Jeg ser faktisk ikke så meget sådan stream på Twitch. Nej, jeg ser heller ikke jeg ser, sindssygt det er mere sådan nogle clips på TikTok efter og sådan noget. Okay. Hvem ser du Og meget der YouTube så? og sådan noget. Hvad? Hvem ser du der så? Jeg ser dig. Okay, skud. Hvad er drømmeklubben? Ja, den har vi ikke fået endnu. Drømmeklubben. Jeg vil sige Real. Real. Real eller Liverpool. Real Liverpool. Ja, Er det de to, du er fan af også? Ja. Liverpool vil jeg også sige. Det er også det, jeg er fan af. Ja, okay, fair. Ja, puha. Nej. Hvem sådan er sådan influencer, tror jeg, der er den bedste til fodbold? Den bedste influencer. Ja. Er der ikke i Sidemen, er der ikke de der... Jo, der det er Toby, eller hvad han hedder? Ja, han er kold. Hvis vi skulle nævne kold. nogle danske, jeg ved ikke, om I Ja, jeg vil sige, Lukas han har en god venstrefod, har han ikke det? Lukas. Lukas, hvad fanden er Lukas? Lukas er form. Nå, ja, det er rigtigt. Nå, Det er jo, rigtigt. jo, Ja, ser, men ser jo faktisk spillet sådan forholdsvis... Ja, jeg kalder ham C. Lukas Christiansen. Så du er det der med ham? Nej, det er ikke sådan. Men han spillede jo venstre bak faktisk indtil næsten U15, tror jeg, eller sådan noget. I Okay. Nordsjælland, der var Okay, fin spiller. ja, fair. Lille Christian powerhouse. er god til fodbold. Tak for det. Jeg er ikke så god. Nej, Efter. Men det er ikke det, man siger, at dem, der snakker med som fodbold, det er dem, der er dårligst til fodbold. det er der nogen, der siger. Ja. Det er der nogen, der siger. Ja. Sådan, hvis man ikke kan finde ud af fodbold, så kan man heller ikke sådan, så ved man ikke noget om fodbold. Nej. Men jeg ved ikke, hvad godt take det er. Nej, det er der jo nogen, der siger, men jeg ved ikke, hvad godt take det er. Ja, fair. Hvem tror I vinder VM? I havde dem, I holder med, men hvem tror I vinder? Frankrig, tror jeg. Frankrig. Marokko. Marokko, den er der stadig. Ej, slap Dark nu af. kommer. Jeg tror, Mexico vinder. Mexico. Cap Verde tager den over. Helt sikkert, okay. Oprigtigt bud, jeg tror faktisk England gør det i år. England. Ja. Jeg synes, de er simpelthen for, de er for stabile. Meget god defensiv også Ja, altid. det er det. Og det er Frankrig også, men Ja. ved sgu ikke. Der var en, der skrev, vinde Champions League med Brøndby, eller vinde VM med Danmark. Syge scenarier, Det er ikke? sindssygt. What the Oh shit, Åh, synes du fuck. keep it. To Wipe the my stream. ass in it. Den er svær faktisk. Ej, men, Den er lidt voldsom. Ja, men Den er lidt voldsom. det er også... Det ved jeg sgu ikke. Det vil være to kæmpe- Nej, jeg vil sige det sådan, fordi det er jo Danmark. Ja, det er kæmpe. Det Det er er alle. Danmark. Det er jo alle, det er jo alle sammen, om du er fan af den ene eller den anden klub. Præcis. Så alle supporter jo Danmark Nu håber. vil jeg også sige, at kunne spille for Brøndby og vinde VM er jo også en Ja, du måde kan så ikke vinde VM med 100%. Ja. Nej, men du spiller i klubben. Du spiller i Brøndby. Ja, ja. Ja. Lad os sige, du spiller i Brøndby, Ja. og du spiller VM for Danmark, og du vinder VM, mens du stadig spiller i Brøndby. Det er stadig Så er du kæmpe for også med Brøndby. til. Ja, det er kæmpe. Og du repræsenterer jo Brøndby Ja. og Danmark. Ja. Så jeg ved ikke, om det er et take. I'll take. Er det det, I'll take i chatten? Uanset hvad, er VM ikke det største, man overhovedet kan vinde? Jo. Det vil jeg Ja, også. det må det være. Yndlingsartist. Ja, den er fed. Ja. Altså, sanger, ikke? Ja, Ja. Danmark eller udlandet? Kan vi... en begge del. En begge dele. Ja. I Danmark. Lams. Lams. Nærmest. Han er så kold, Ja. mand. Han er så kold. Ja, altså, jeg er også stor tilhænger af hans nye album. Ja. Lams Jeg kan eller Arti Arti. Arti Arti. Kunne du godt lide hans nye album også? Ja, Ja. det er fedt. Ja. Det synes jeg også er Ja, jeg vildt. synes Det også, eneste, er jeg bare med det, jeg synes det er ikke lige så sådan sommerligt. Så. Jeg tror, jeg mener sådan lidt sommer-vibe. Jeg føler, at det er meget sådan det er en all-arounder. Ja, det er det. Altså, hvor jeg føler, at Lams' nye album, det er sommer. Ja, altså, det er det. Den er Det er godt tegnet med stranden og- Roskilde og ja, hele ja, det, ja. ikke? Jo, de to der. Jeg synes også, at Annika, hun kan noget. uanset Fuldstændig. Fuldstændig. Ja, hun er også hvad. dygtig. Og udlandet. Black Coffee. Hvem? Black Coffee. Black Coffee? Ja, Den kender jeg slet ikke. Kind musik, det er house, det er deep house. Folk, de kender godt Black Coffee. Okay, Folk, de kender Black i chatten er der nogen, der Kender ved I det. chatten Black Coffee? Jeg kender dem ikke. Heller ikke mig. What? Niche? Fedt, mand. Husk trøjen. Ja, vi skal, skal vi signere trøjen Ja, nu? lad os gøre det nu. Chat, den her, den kan I vinde. Få, hvis I bliver på stream, efter vi er... Lige om lidt, så er der efter de giveaway, smutter, chat. Så er der giveaway på den her. Sindssygt. Tak for det, drenge. Det er en kæmpe fornøjelse. Er I fortsætter I på stream, eller hvad? Ja, vi fortsætter lidt nu, og så hopper vi sgu ind. Vi hopper sgu ind. Ja, kæmpe fornøjelse at have med, boys. I må have det godt. Selvfølgelig, det er også der. Og held og lykke med ligaen, ikke? vi ses. Det gør vi. Ses, chat. Ja, tak. W-chat. Bro, jeg er ikke god nok. Kan vi få nogle W's i chatten? W's, kæmpe Ja, W's. tak, mand. Kom nu lidt
W-segment, det var nærmest hele anden halvleg. Det var helt anden halvleg. Gode personer, der var med. Virkelig nice. Skud til jer, der har kigget med også, chat. Skud til Jonas, der har strugglet med det hele bag kameraet. Han har sved på panden. Han har virkelig sved på panden. Han har virkelig strugglet. Og skud til både Armbæk og Villadsen fra Vammer på stream. Mega nice gutter, mand. Ja, kæmpe. Helt nede på jorden. Helt nede på jorden. Fuldstændig vanvittig mulighed. Det er 100% årets stream for mig, det her. Den allerfedeste stream, vi nogensinde har lavet. Jeg tror også, jeg har Årets collab, Simpeprisen, chat. Årets collab, Brøndby x Kartoffel. Så ved det, chat. Årets upcoming creator, Kartoffel. Årets collab, Kartoffel x Brøndby. Så ved det, chat. Jeg pauser lige og vil sige kæmpe tak for at se videoen. Og Jonas, spil traileren. Sæt til mig ind i chat. Sådan der. God dag. Armbæk på den her trøje. Hvorhen her, eller hvad? Han står hernede. Det er derfor, han står hernede. Cool. Thank you so much. Det er fucking fedt at have dig med, Christian. Det betyder rigtig meget. Okay, spiller på besøg. Altså, vi har haft en fuldstændig sindssyg gang. Det har været kæmpe stort. Så chat, mange tak